Velkommen til anden udgave af undervisningsvideoer til IP. Jeg hedder Jon Loldrup, og jeg er Majid Harden. Yes. Og vi vil nu gennemgå 0T0, altså den første tirsdagsøvelse. I den her øvelse, der skal man erklære en funktion, den hedder fact. Og så skal man prøve at evaluere funktionen med nogle forskellige argumenter. Okay, så lad os prøve at erklære den her funktion i en... Først så erklærer vi, at det er en funktion, der er tale om. Det gør man med nøgleordet fun. Så kommer navnet på funktionen, det hedder fact. Og så kommer det, at vi nu skal splitte den op, afhængig af, hvilket argument den tager ind. Den gør nemlig noget forskelligt, afhængig af, om argumentet er 0, eller om det er forskelligt fra 0. Så nu skriver vi for det tilfælde, at det er 0. Fun fact er 0. Det skal returnere værdien 1. Hvad så hvis argumentet ikke er 0? Så skal vi returnere noget andet. Hvis det nu er n, kalder vi det, når det er forskelligt fra 0. Så skal vi returnere n ganget med fact af n minus 1. Okay, hvad er nu det for noget? Vi har tilsyneladende skrevet funktionsnavn inde i funktionen selv, og det er lidt mærkeligt, men det er det, der hedder rekursion. Den kalder sig selv, indtil den kan evaluere sig selv helt færdig. Lad os prøve at se, hvad fortolkeren siger til det her udtryk. Den siger, okay, du har nu defineret eller erklæret en værdi. Den hedder fact. Det er en funktion, og den har typen af ting, som tager et heltal ind og returnerer et andet heltal. Okay. For lige at forstå det her rekursion, så vil jeg gennemgå det på papir, hvordan det egentlig fungerer med sådan et kald. Okay, så det vi har her, det er vores funktionserklæring en gang til. Så nu vil jeg prøve at evaluere et funktionskald til funktionen fact, og jeg har tænkt mig at give den argumentet 3. Lad os se, hvordan det går ind. Så jeg kalder fact med argumentet 3. Og det vi evaluerer til, lad os se, 3, er det 0? Nej. Men det er forskelligt fra 0, så det ryger ind på n's plads her. Så det evaluerer til n gange, det vil sige 3 gange, og så det her udtryk, hvor der også skal stå 3 der. Lad os prøve det. 3 gange fact af 3 minus 1. Og det vil evaluere til 3 gange fact af 2. Og så spørger vi os selv, det vil så evaluere til 3 gange, og så kommer den her fact af 2. Den kan vi ikke lige finde ud af, hvad værdi den har. Lad os lige prøve at regne den ud og putte det ind i en stor tyk parentes. Fact af 2. Så går jeg her og siger, fact er 2 0? Nej, det er det ikke. Men det passer ind på n's plads. Det er forskelligt fra 0. Så der vil jeg altså få udtrykket n gange fact af n minus 1. Det vil sige 2 gange fact af 2 minus 1. Det skriver jeg ind i den store parentes her. 2 gange fact af 2 minus 1. Luk, og så lukker vi den store parentes. Så det er nu vores udtryk. Hvad vil det evaluere til? Ja, det vil så evaluere til 3. Det kan vi ikke evaluere mere, så det må vi bare tage med. Okay. Hvad med 2? Ja, det kan vi heller ikke evaluere mere. Det er også bare et total. Så der kommer 2. Så skal vi skrive gange, og så kommer der fact af et eller andet igen. Fact, den kan vi ikke bare lige skrive ud. Den skal vi først til at evaluere helt færdig, før vi ved, hvad værdi den har. Så lad os prøve at skrive det. Fact af 2 minus 1. Det kan vi evaluere. Det bliver et et-tal. Fint. Og hvor mange parenteser skal vi lukke her? Sådan. Sådan. Fint nok. Okay, så nu skal vi evaluere det her udtryk. 3, det kan vi ikke evaluere mere. Det kommer med. Gange 2, det kan vi heller ikke evaluere mere. Det kommer også bare med. Ganget fact af 1. Okay, hvad er nu det? Fact af 1. Lad os prøve at kigge vores funktion her. Vi kalder funktionen med argumentet 1. Og det er ikke 0 tydeligvis, men så er det n. Det passer ind i n. Det er forskelligt fra 0. Så det bliver 1 gange fact af 1 minus 1. Lad os skrive det. 1 gange fact
af 1 minus 1, parentes luk, og parentes luk. Okay, hvad i alverden evaluerer den her mærkelige ting til? Lad os prøve at se. 3, det kan vel ikke mere. Og 2, det skal vi også bare have med over. Og 1-tallet der, det skal vi også bare have med over. Så kommer fact af 1 minus 1. Det vil sige fact af 0. Lad os prøve at slå op og se, hvad det bliver. Fact af 0. Det bliver bare værdien 1. Nå, det var da nemt. Det sætter jeg ind her. Okay, så nu kan vi altså begynde at regne ud, hvad vores funktionskald skal returnere. 3, eller 1 gange 1, det er 1. Så står der 3 gange 2 gange 1. Okay, så kan vi evaluere det. 1 gange 2, det er 2. Så står der 3 gange 2. Okay, så kan vi evaluere det. 3 gange 2, det er 6. Sådan. Så har vi evalueret kaldet til fact med værdien 3. Ja. Har du nogle spørgsmål? Ja, lad os se, hvad maskinen siger. Ja, det var en god idé. Okay, så prøv at... Ja, så tager vi den her. Fact med argumentet 3 og semikolon. Den synes, at det har værdien 6. Så den er enig med mig. Det er jeg glad for. Og vi bestod matematik. Ja. Så det er et eksempel på et rekursivt kald, og dem skal vi lave rigtig mange af. Man bruger rekursion til rigtig mange ting. Det er et meget alsidigt værktøj, så det er bare at klippe. Og for lige at illustrere, hvordan det ser ud, når det er skrevet lidt pænere end det her, så har vi lavet et tekstdokument, der viser det sådan lidt mere overskueligt. Heroppe har vi funktionserklæringen, og her har vi selve kaldet af fact, hvor man kan se, hvordan det evaluerer, og den bliver ved med at evaluere deludtryk, indtil den er ned til noget, hvor den kan evaluere det endeligt, så den kan få en endelig værdi, og så kan den ellers begynde at regne tilbage, op igennem kaldene, og få en slutværdien. Ja. Nu skal vi lige prøve vores funktion med et par kald. Vi skulle prøve det med fact af 4 og fact af 200. Det gør vi. Ja, det giver meget god mening. Hvad sker der, hvis vi siger fact af 200? Det bliver nok et ret stort tal. Der er sket en undtagelse, der er kommet overflow. Hvordan kan det være? Jo, det er simpelthen fordi, at resultatværdien bliver så stor, at tallet ikke har kunne være indeholdt i ligesom den standardbeholder, eller standardstørrelse, som SML bruger til at holde tal i. Og så har den sagt, det kan jeg ikke håndtere, jeg smider en undtagelse. Så hvis man vil evaluere fact af 200, så må man prøve at... Så hvis man skal løse det problem, så må man på en eller anden måde gøre så, at SML kan klare større tal, men det er nu ikke på pensum. Som hjemmeopgave, så kan I prøve at hygge jer med at håndkøre fact af 200, altså gøre ligesom vi har gjort her, bare for tallet 200. Det er jeg sikker på, at I vil synes er en sjov opgave.